Goddag og velkommen til. Jeg skal snakke lidt om sang og demens, og jeg hedder Hanne Mette Oksner Ritter, og jeg er fra Aalborg Universitet, hvor jeg er professor i musikterapi. Jeg har arbejdet i snart 30 år med musik og demens, og i de sidste 25 år også forsket inden for området. Så jeg vil komme ind på nogle forskellige ting omkring sang og demens. Så her den næste halve time, der handler det om sang og om hvorfor kor og fællessang, og hvad det er, de kan gøre, blandt andet for at skabe glæde, og hvorfor det overhovedet er relevant at snakke sang og demens i den her sammenhæng. Og undervejs vil jeg også trække lidt forskellig forskning ind, og slutte af med nogle tips og nogle tricks til det her emne. Jeg vil starte helt fra begyndelsen. Og der handler det jo om vores åndedræt, når vi skal synge. Og det er jo noget, vi alle sammen bruger. Og jeg tør ved med, at I alle sammen lige nu sidder og trækker vejret. Og det vil vi sådan normalt gøre i cirka 12 gange i minuttet, med sådan en helt normal vejrtrækning. Og så er der jo så også nogle gange, hvor vi trækker vejret alt for hurtigt, og så bliver det faktisk ikke særlig sundt for os. Man snakker om blandt andet om taktypnø, og andre måder, hvor vi har en uhensigtsmæssig vejrtrækning. Og så snakker man om en helt sund vejrtrækning, og det er sådan, hvor vi trækker vejret sådan 5-8 gange i minuttet. Og hvis vi har den her uhensigtsmæssige vejrtrækning, så er det, fordi den enten er for hurtig, for overfladisk, at der ikke er rytme i vejrtrækning, eller også simpelthen pauser i vejrtrækningen. Man snakker også om hyperventilation, altså en overiltning, og det er faktisk en helt normal reaktion, hvis vi er meget stressede. Det kan også blive kronisk. Og hvis det bliver det, så kommer der en kemisk ubalance i kroppen. Og det giver en sammentrækning af blodkar, som så igen betyder, at der er mindre ilt til kroppen og hjernens celler. Og det betyder, at vi måske er dårlige til at koncentrere os, at det kan også give angst, stress, nervøsitet, et alt for højt blodtryk, mangle udholdenhed eller en dårlig kondition. Så vores vejrtrækning, den er ret vigtig. Så der har man fra lungeklinikken på Aarhus Universitets Hospital, laver man for at få sådan øve en god vejrtrækning, der har man sådan nogle forskellige åndedrætsøvelser. Her lufthungerøvelsen, som er en af dem. Den handler sådan helt enkelt om, at man skal puste ud, og så skal man holde sig for næsen. Man kunne også bare lige holde vejret, så man puster ud, holder vejret et øjeblik. Og når man så får trang til det, så trækker man vejret ind igen. Og selvfølgelig ikke på sådan en måde, så man skal hive efter vejret, men sådan stille og roligt, men hvor man lige får en lille pause, og på den måde forlænger vejrtrækningen. Der er også en anden øvelse, der hedder slow breathing øvelse, og der skal man sådan trække vejret ind, sådan over 5 sekunder. 1, 2, 3, 4, 5. Og så puster man ud langsomt, hvor det så også tager 5 sekunder. Og man kan sidde med et stopur, og hvis man ligesom nogenlunde følger den her vejrtrækningsøvelse, så får man cirka 6 vejrtrækninger per minut. Og der er der nogle forskere, der har undersøgt det her og fået nogle masse forsøgspersoner til at lave den her åndedrætsøvelse. Og det skulle de gøre et kvarter, lave den her slow breathing, 3 gange om ugen i 6 uger. Og så kiggede forskeren på, hvad der skete, og der kunne man se en signifikant ændring i heart rate variability, altså i sådan pulsvariationen. Og det tolkede forskerne som en øget parasympatisk aktivitet. Det vil sige, man kunne sige en øget selvberoligelse, en øget balance. Så et godt, sundt åndedræt, hvor man ligesom får en måde at arbejde og slå sit åndedræt ned. Det er sådan 2 øvelser, hvor man sådan skal tænke sig om, og så videre. Men der sker jo også noget, når vi synger. Det er jo også forskellige måder, hvor vi sådan kan forlænge en frasering på, så hvis I har lyst, så kan I jo synge med her, hvor vi kommer ud på heden. Jeg ved en lærke redde, jeg siger ikke mere. Og så tager vi en indånding. Den findes på en hede, et sted, som ingen ser. I reden er der unger, og ungerne
har dun. De pipper, de har tunger, og ræven er så lun. Så nu har vi jo lavet en øvelse her, hvor vi også arbejder med åndedrættet. Sådan en kombination af de her 2 forskellige øvelser. Men det er jo også en måde, vi kan arbejde med åndedræt, uden vi står hele tiden og tænker på sekunder og minutter, og hvor meget vi nu skal trække vejret. Så vi kan jo så spørge os, hvad er det, der foregår, når vi synger? Og der er det jo, det er jo ganske simpelt en udånding, hvor vi har lyd på. Det er det også, når vi taler. Der taler vi også på udåndingen. Og når vi synger, der får vi så lidt mere noget melodiøst indover, og også tit noget rytmisk indover. Og så er der den her forlængede vejrtrækning, som man jo kan arbejde med på forskellige måder, som også handler om sangens udtryk, og hvad det er, vi står og synger, og hvor langsom sangen er. Men den her forlængede vejrtrækning, det er virkelig en rigtig, rigtig god måde at træne sit åndedræt på. Udover det, så sker der også noget, når vi synger med, at vi får den her helt naturlige kontrol over vejrtrækningen, som sådan et biprodukt af at synge. Og så sker der også tit det er ikke ved alle former for sange, fordi der er også nogle gange, vi kan ligge helt tilbagelænet og synge lige så stille. Men typisk sker der det, at vi får sådan mere oprejst kropsholdning, når vi synger. Og især hvis vi synger af Karsken Bell, hvor vi sådan virkelig får foldet lungerne ud, så helt automatisk, så kommer vi op. Og det er også meget godt nogle gange at lige komme lidt op, og på den måde også trække vejret dybere. Og så sker der noget mere, når vi synger, og det er, at det er jo også et kropsligt udtryk, og det er et følelsesmæssigt udtryk i det, der ligger i sangen. Og det kan have hele spektret af mange, mange forskellige følelser, vi udtrykker, som der ligger i det at synge. Og samtidig så er der en harmonisk og en rytmisk afstemning til sangen, til det vi falder ind i. Og hvis vi synger sammen med andre, så sker der også en afstemning, en synkronisering sammen med andre mennesker også. Sådan at vi faktisk kan være rigtig mange, der står i et lokale og trækker vejret samtidig. Hvor der virkelig kommer sådan en meget markant synkronisering. Det er der også nogle forskere, der har kigget på, og netop altså kan bekræfte, at der sker den her form for synkronisering. Og det gør selvfølgelig noget med det at være sammen med andre mennesker. Og så kommer der jo selvfølgelig det her gode spørgsmål, jamen det er sang, jamen kan alle synge? Og det er der jo nok nogen, der vil have lidt forskellige meninger om. Og der er jo nogle krav til sådan æstetisk perfektion, i hvert fald hvis man skal ind og stå og synge i en stor koncerthal, og der er mange, der har betalt dyre billetter. Der er et eller andet med nogle helt fantastisk smukke stemmer, hvor man kan blive helt henført af at høre på de her stemmer, når de synger. Og så er der også de her ganske almindelige stemmer, og måske også stemmer, der ikke, måske vil nogen synes lyder særlig smukt. I bund og grund, så kan vi alle synge, hvis vi selv synes, at vi synger, og vi selv synes, det er meningsfuldt, det vi lige har gang i. Så altså, det er mange forskere enige om. Sang, det er sådan en helt grundlæggende kommunikationsform, som har også fulgt sådan, os som mennesker, vores menneskeart, helt tilbage til tidlige menneskearter. Men det er jo også noget, vi gør, når vi er sammen med små børn. Hvor sang bliver meget, meget vigtig. Og der er der det her billede fra Eastman Johnson, der hedder Lullaby, altså vuggevise, hvor der sidder, vi kunne gætte på, at det er en mor, der sidder med et barn. Og vi kan se, at der er ild i pejsen, men måske kan vi også nærmest høre det her billede. Måske kan vi høre, at der er noget ild, der knitrer. Der står en kedel oven på ovnen her. Det kan være, den simrer lige så stille. Måske kan vi høre den her gyngestol, der lige så stille knirker og vipper lige så stille frem og tilbage. Og det her barn er måske lige faldet i søvn, så mor her har ikke lagt det hen, så det kunne sove, men hun venter lige til barnets vejrtrækning, så den falder helt ned, bliver helt dyb. Og hun sidder måske stadig og nynner den her vuggesang lige så stille. Og der vil vi måske kunne høre en stemme, der bare lige så svagt nynner med en meget blød stemme, meget luft på stemmen. Og det er en måde, man kan se i alle kulturer, at vi bruger det her med at vugge et spædbarn eller et lille barn, og bruge vores stemme på en helt særlig måde. Og det virker. Selvfølgelig ikke altid, men
det kan et eller andet med den her måde også at være sammen på, og være sammen med et lille barn på. Det er der selvfølgelig også forskere, der har kigget på rigtig mange, og her er et eksempel, hvor man har kigget på en sang, som vi nok mange kender. Nu var det et amerikansk billede, det her, men altså, her har man så kigget på den sang, der hedder Twinkle, twinkle, little star, how I wonder what you are. Og der har forskerne kigget på betoningerne, også ligesom de der mindre betoninger, der er i sangen. Og der har de så prøvet at kigge på, er der et sammenfald mellem den her rytme, der er i sangen, og hvordan de ligesom kan beskrive den, og så øjenkontakt mellem spædbarnet og omsorgspersonen. Og når barnet allerede sover, så er der jo ikke øjenkontakt længere, så det er jo op til, at den her vuggevise får barnet til at falde i søvn. Hvad er det, der så sker? Og der finder de her forskere blandt andet ud af, at de her spædbørn, de synkroniserer øjenkontakten til sangens rytme. Og så kan man også se, at omsorgspersonerne, de øger en positiv mimik, sådan mere åben mimik, sådan lidt mere smil på. Ikke for meget, men i en svag grad. Og det gør de også til sangens rytme, og så til den her øjenkontakt. Så der sker noget helt særligt her. Og det tolker de så her som, at hvordan spædbarn, omsorgsperson, de afstemmer sig til hinanden i sådan en meget præcis, timet social kommunikation. Og det er en kommunikation, der er vigtig for social læring og for udvikling. Blandt andet er det noget, der er rigtig vigtigt for udvikling af sprog hos børn, at der bliver sunget for dem og med dem, og at de selv synger også. Der er noget forskning, der har kigget på voksne i forhold til sprog. Og blandt andet kigget på de fonemer, der er i sproget. Det er de her bitte sproglyde, der er, for eksempel som forskellen på mor og mor og mormor. De der bitte små nuancer, som hvis man ikke kan dansk, har meget svært ved at forstå. Og der har de så lavet EEG-målinger på en masse forsøgspersoner, og der kunne de se, at der var lidt forskel på højre og venstre hjernehalvdel. Altså der var sådan en tendens til, at når det handlede om sang, så kunne de se, at der var ligesom større sammenfald. Men det var ikke egentlig det, der var så markant, men det var meget markant i forhold til sang og tale, og at det var, når der var sang, at der var en styrkelse af sproget, og at man bedre kunne forstå sproget. Så her mener forskeren så, at altså, det er jo derfor, sang virkelig kan være et vigtigt redskab til sprogtræning. Altså når vi har mennesker, der har fået en hjerneskade af en eller anden grund, og skal have genoptrænet deres sprog, der kan det at synge og bruge sang i genoptræningen være med til det, fordi der kommer den her fintuning af sproget. Og så vil jeg da også gå ind og tænke, må så ikke også det kunne være noget, vi kunne bruge også, når vi skal vedligeholde sproget. Holde gang i sproget, så det bliver ved med at være der. Så vi har været inde på, at det at synge, det gør noget ved vores åndedræt, og vi kan så også se nogle andre effekter af sang. Det sænker blodtrykket, når vi synger. Det er en hel masse forskellige forskning, der viser det her, som er samlet op i sådan et review, hvor man har kigget på den forskellige forskning. Det at synge kan faktisk også styrke vores immunforsvar. Så frigiver det oxytocin, og det er jo blandt andet det, der sker også for eksempel i vuggesangene. Altså det er noget, der handler om tilknytning og tæt kontakt. Og så udløser de endorfiner blandt andet, så det kan være, altså det at synge kan være smertedæmpende, er der også nogle forskere, der har fundet ud af. Så mange forskellige fysiske effekter, og så viser det sig også, der er forskellige psykiske effekter af at synge. Blandt andet giver det en øget vitalitet. Altså nu har vi jo lige set med vuggesang, at det kan sådan sænke vitaliteten så meget, at man faktisk falder i søvn. Men det kan også gå den modsatte vej. Det handler jo så igen om, hvad er det, vi synger, og hvad er måden, vi synger på, hvad er tempoet, hvordan lyder stemmen. Der kan det virkelig øge vitaliteten også. Så meget, at det ligefrem skaber glæde og eufori, bliver det også beskrevet i den her forskning. Og så giver sang mulighed for selvudtryk. Altså vi kan udtrykke os, og måske endda på en helt anden måde, end vi gør med ord og med sprog. Og så kan sang knytte folk sammen. Det er noget, der er beskrevet helt generelt med det at synge. Så vejrtrækning, fysiske effekter og psykiske effekter af sang. Så spørgsmålet er jo så, jamen, gælder det også for mennesker med demens?
Og der er der, det mener jeg helt klart der, men det vil jeg så prøve at komme lidt mere ind på, hvorfor. Og der er blandt andet nogle forskere, der har kigget på her mennesker med Alzheimers sygdom. Der findes altså 200 forskellige demenssygdomme. Og det kommer I også til at høre mere om i det næste foredrag i den her foredragsrække, eller online foredragsrække. Men man har kigget specifikt på Alzheimers sygdom, og der kunne man se, at de områder i hjernen, der handler om musikalsk hukommelse, det er de områder, der bliver bevaret længst bliver bevaret længst i hjernen. Altså simpelthen overlap mellem de her områder, der er længst bevaret, og så de områder, der handler om musikalitet. Og det mener forskeren sig her, om det er det, der kan forklare den der overraskende bevarelse af musikalsk hukommelse hos mennesker med en Alzheimers sygdom. Og det musikalske og musikalsk hukommelse, altså i det hele taget det at huske, det kræver jo, at vi kan afkode nogle sanseindtryk. De bliver lagret i vores hukommelse, så skal vi også genkalde dem, altså vi kan få den frem igen. Og der sker det, der handler om musik, det sker altså anderledes i hjernen, det er nogle andre netværk. Og det at sanse lyde, sanse også andre ting, altså perception generelt ligger også i nogle andre, der er nogle andre områder, der bliver aktiveret. Og det er tilsyneladende nogle områder, der bliver påvirket i mindre grad eller senere af den her neurodegeneration, altså de skader, der sker i hjernen ved forskellige demenssygdomme. Så man snakker om en bevaret musikalitet, og den her musikalske perceptionsevne, altså evnen til at sanse og forstå det, man hører som musik, og til at kunne huske melodier og genkende rytmer. Der mener forskerne her, at det kan simpelthen være med til ikke at gøre, man slet ikke får demens, men det kan forhale udvikling. Altså at de her demenssymptomer, de kommer senere ved at have beskæftiget sig med musik, og have de her evner til at kunne skelne i forhold til musik. Så der har været meget forskning i det her omkring musik, sang og demens, og nu her for nylig er der så også kommet noget forskning i forhold til demenskor. Og der har været en engelsk BBC-udsendelse om The Dementia Choir, som blev sendt i 19, og i 20 blev der sendt en fra tysk fjernsyn, som også handlede om demenskor. Det var sådan efter det samme koncept, hvor man inviterede sangere med demens ind, og hvor de deltog i et kor, og det sluttede af med en koncert. Og der var der nogle forskere i det tyske kor, der kiggede på humør, altså de brugte sådan en smiley-skala, og der kunne de se, at der skete en signifikant, altså en markant stigning, som ikke bare var tilfældigt i de her deltageres trivsel, målt ved den her skala, efter de havde sunget i kor. Og det var altså før efter hver korgang, hvor de havde øvet. Så målte de også tog spytprøver, hvor de målte på kortisol, altså det er det nogen, der kalder vores stresshormon, og hvor de kunne se, at der skete et fald i det. Altså så man kunne sige, at de her mennesker blev mindre stressede. Eller måske, at de fik mere gang i en vejrtrækning, der virkede beroligende, og som så igen virkede mindre stressende. Der har også været demenskor i Norge, og en udsendelse efter samme koncept. Og der kunne man også se den her signifikant bedring i humør, og det var også efter sådan en smiley-skala. Og de målte også, og det gjorde de også i den tyske undersøgelse, på depression, livskvalitet, neuropsykiatriske symptomer, apati osv. osv. Så en hel masse målinger. Men der kunne de ikke se en markant ændring, eller før og efter, på de her 8 korgange og på den ene koncert. Men det kunne man i de her trivsels- eller humørskalaer. Vi blev så inviteret ind også til at lave forskning i det danske demenskor. Så der tænkte vi laver ikke alle de der mange forskellige test, men vi valgte så at måle på noget, der hedder embodied cognition, altså sådan en kropslig eller kropslejet kognition, som både handler om krop og følelser, empati, og også lidt om, hvad er meningen med livet. Så sådan en bredere skala for det. Og der var 17 deltagere, som vi målte på, og nu er det jo sådan lidt, nu må jeg hellere komme med sådan en spoiler alert, fordi vi har jo lige set den første udsendelse. Men her kunne vi se, at deltagerne med de laveste tal for det her kropslige kognition, det var samtidig også dem, der havde de fleste demenssymptomer. Men samtidig var det også dem, hvor der virkelig var markant, signifikant stigning også i det her score.
Så generelt var der simpelthen en markant, signifikant stigning i de her tal for embodied cognition ved at have sunget i kor de her gange. Så det er jo virkelig interessant, og noget, der så også kræver videre forskning for at kigge på i bredere sammenhæng. Så det her med at synge i kor, altså det var jo det her med at trække vejret, men der er jo også noget særligt ved at være i et kor. Det er jo blandt andet, at vi er fælles om noget. Det kunne jo også være, at vi kunne være fælles om andre ting, end lige det at stå og synge. Men i hvert fald er der et eller andet, vi står og gør samtidig. Så kan det at synge i kor også være ret uforpligtende. Det kan også være meget, meget forpligtende, hvor man virkelig indstuderer nogle meget vanskelige korværker og skal kunne en hel masse ting udenad. Men det kan også gøres på en måde, så man faktisk synger sange, der er indlært, og som man kan, og hvor det kan føles som uforpligtende. Og så er kor har tit sådan en meget klar ramme for, hvad er det, der skal ske her? Hvorfor er vi her? Der er en korleder, så der er sådan en klar ledelse, en klar styring. Og så er der den her tidslighed eller timing i det at synge, fordi vi står lige præcis og gør det samme. Det er med til at fastholde ens opmærksomhed på det, der sker. Det kan være en hjælp for rigtig mange også. Så er der ikke en masse gøren, men en masse spørgen, men meningsfuld gøren. Vi gør noget, og der bliver ikke hele tiden spurgt noget, som netop kan trætte hjernen. Når man synger i kor, så kan man også lege og være kreativ. Men på en måde, hvor det ligesom er lagt ind måske i nogle opvarmningsøvelser, eller i den måde, man ligesom leger med en sang, som man nu skal synge den til en koncert. Hvordan skal det lyde det her? Hvor man sådan kan lege med små ting. Men det er ligesom en styret leg med nogle klare spilleregler. Og det kan også være meget trygt for mange, at legen foregår på den måde, og det gør, at man også tillader sig at kunne være med i noget leg. Så der er sådan en skøn cocktail af positive effekter ved at synge sammen, og ved at synge sammen til fællessang eller til kor. Så man kan sige, at der er den her positiv virkning ved demens og kor, fordi det er genkendeligt, og det er forudsigeligt, og det giver tryghed. Og det er måske særlig vigtigt, hvis man har en demenssygdom. Så aktiverer det vejrtrækning, og det kan også aktivere bevægelse på forskellige måder, fordi vi får lyst til at bevæge os i takt til rytmen og musikken. Så der sker en regulering, og det gør også, at vi kan være til stede, vi kan fastholde vores opmærksomhed, og det gør også, øger vores mestring, at vi kan være mere ved. Og endelig, så er det at synge sammen også et samvær, hvor vi kan have følelser, der kommer ud. Vi kan synge en sang, der er trist eller meget glad, og det deler vi med andre. Vi behøver ikke nødvendigvis at sætte ord på, men vi kan sådan være lidt i den samme stemning sammen med andre. Der kan også komme erindringer op. Det kan være, der bliver sat ord på, at den her sang, den minder mig om, eller det er ligesom måske bare noget, der er i det. Men det handler jo så også om ens identitet, den mening, vi har med tilværelsen og med livet, som kan få lov at komme til udtryk her. Så der er nogle vigtige ting her, som vi kan bruge i forhold til mennesker med demens, i forhold til det her med at skabe tryghed. Så hvis jeg skal give sig nogle tips og tricks til at synge sammen, altså til samsang, så vil det første være, at vi behøver ikke at stille det helt store kor op. Men det kunne være, hvis vi kan få det ind i en helt almindelig hverdagsting. Fordi det jo så netop også her kan skabe tryghed. Og at det er også her, det kan stimulere, uden at stimulere. Og vi måske også sammen kan få fat i den her mere selvberoligende vejrtrækning. Og så er det en måde at være sammen på, som ikke stiller en hel masse kognitive krav. Og det er det jo så, fordi sang er den her timede sociale kommunikation. Og hvis vi opfatter det som det, at sang netop ikke er præstation. Altså det handler ikke om, hvor godt det lyder, og nu skal vi bare... Men det handler om, at nu kommunikerer vi sammen. Så en lidt anden måde at tænke sang ind på. Og så kan vi måske netop få det ind som sådan en hverdagsaktivitet eller en hverdagsting. Det kan være, at det bare tager en lille sangstrofe. Altså der skal ikke meget til nødvendigvis. Og så kunne det også være rigtig godt, frem for at ligesom at skulle starte med, hvad er det, de andre skal, så starte med sin egen rytme, sine egne toner, fordi det smitter jo også af på de andre. Altså, hvordan lyder jeg sammen med andre? Og så starter man der. Og så selvfølgelig også at tage højde for den andens livshistorie, og det levede liv, dem man nu synger sammen, eller den ene person, at det også bliver taget højde for. Ja, så starte i de der bittesmå hverdagsøjeblikke. Og det
kunne så netop være ved at starte med sin egen dybe vejrtrækning. Ved at lige have øje på den, måske ved at også bruge de her, med at synge for sig selv. Man kunne tænde for radioen, eller man kunne have nogle playlister, eller et eller andet, hvor man bare nynner og synger med, måske bare på en enkelt sang, og så er det det. Så det kan gøres meget, meget enkelt. Så kunne man også skabe en ramme, hvor det ikke er et krav, nu skal vi synge, og det sådan ligger i luften. Men netop er noget, der sådan opstår helt spontant, fordi at hvis jeg begynder at synge, så kan det jo være, at jeg lukker den eller de andre med. Og så kan vi også nogle gange erstatte ord og tale, hvis det bliver for meget. Hvis der er for mange ord og for mange forklaringer. Med at synge. Nogle gange med at synge det, vi gerne vil gøre, eller simpelthen bare synge en sang, som man ved, at den anden person holder af. Og så kan man også nogle gange, hvis man måske sidder ned i sofaen, og man sidder måske med en sangbog, eller man gerne vil sidde og vælge nogle sange, at så kunne man vælge de sange, der vækker minder. Måske har man da nogle sange sammen fra noget, og så er det de sange, man vælger. Og der er der også sange, der vækker smil og glæde, men der er også dem, der gør, at der kommer en tåre, eller man vækker noget, hvor en person bliver ked af det. Det er også i orden. Man skal bare have plads til at være i det, så den følelse kan få lov at være der, og så den kan opløse sig igen. Så man kan blive mødt i de her følelser. Og hverdagsøjeblikkene til at have samsang, til at synge sammen, men det er det her helt enkle at rejse op, hvor man sådan laver noget rytme på, og så nu skal vi op og stå, 1, 2, 3, eller sådan på andre måder, hvor man får et eller andet ind med vores stemme og vores rytme. Altså så er det jo allerede noget musikalsk, og det kan være en enorm hjælp for nogen, der har svært ved at få gang i at komme op og stå, eller også har svært ved at få gang i deres gangrytme eller deres gårytme. Der kan det være en hjælp nogle gange at synge. Og der sker også noget, når vi går sammen, hvis man går en tur, fordi vi falder ind i en fælles rytme. Og det kunne man også bruge som sådan noget, man gik og sang til på den her rytme. Der er rigtig mange, der har glæde af at sidde og synge i bilen. Og der er noget med at sidde i en bil ved siden af hinanden. Vi sidder ikke og kigger på hinanden. Vi sidder ikke og har nogle forventninger om, at nu skal vi sidde og underholde hinanden. Hvor de her sange helt spontant kan opstå. Og kan give nogle rigtig gode oplevelser også. Som en helt almindelig hverdagsting. Og så er der også den her helt stille nynne, hvor jeg går og nynner for mig selv, andre går og nynner, hvordan det sådan smitter af på hinanden og kan give en rigtig god stemning. Og hvis det ikke gør, så skal man selvfølgelig ikke gøre det. Og så stadig tilbage til vejrtrækningen, altså et dybt suk, hvor man også måske har bare lidt lyd på. Så det bliver sådan en mildt syngende suk, er også en måde at vise hinanden, at nu slapper jeg af, nu sætter jeg mig ned, nu tager jeg en pause, som kan være måske en hjælp nogle gange til en person med demens, som er lidt urolig. Så hvis jeg sådan skal trække hovedpointerne frem af det, jeg har været inde på, jamen så er det, at vi med sang, der kan vi afstemme os til hinanden i den her præcise sociale kommunikation og den timede kommunikation. Og at den musikalske hukommelse, den bearbejdes anderledes i hjernen, og derfor er den så overraskende velbevaret hos mange, der har en demenssygdom. Og derfor kan vi også huske sange, selvom rigtig, rigtig meget andet kan være glemt. Og der kan fællessang og kor, eller bare det at sidde og synge sammen 2 og 2, det kan skabe tryghed, og det kan give sådan en balance også i kroppen, og en følelse af at blive mødt, og også det at blive bevæget af det, der ligger i sangen. Så tak for at være med. Og der ligger mere information om det her med musik og demens på den her hjemmesideadresse. Så tak for nu.